Jeg har valgt opgaven proportionalitet og omvendt proportionalitet. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i opgave 1, som går ud på, eller opgaveformuleringen er, nede ved slikmutter Katrine på hjørnet af Røde Mellemvej, kan man købe slik for 7 kroner per 100 gram. Jeg skal så finde ud af, hvor meget slik man kan få for 35 kroner, og det gør jeg ved at sige 35 gange 7, og det giver er lig med 245 gram. Næste opgave, det er, at jeg skal finde ud af, hvor meget det koster, hvis jeg skal have 750 gram slik. Og det gør jeg ved, at jeg siger 750 divideret med 7, som så giver 107,1. Jeg skal bare ikke huske det. 107,1 kroner. Det næste punkt er, at jeg vil så lave en graf over det for at vise mine resultater. På y-aksen der vil jeg lægge prisen, og på x-aksen der vil jeg lægge slikket. Jeg skal lave punkterne mindre. Nej, jeg vil lave en større. Ja, nu er jeg done. Okay, den første jeg vil lægge ind, det er, at jeg vil lægge 245 gram op til 35 kroner. Og det næste jeg vil, det er, at jeg vil lægge 750 gram op til 107 kroner. Ja. Det var så opgave 1. Ja, jeg vil gerne give et eksempel på en lineær funktion, og lineær funktionen den går ud på, at y er lig med a gange x plus b. Og som man ved, så er b altid 0 i en proportionalitet funktion. Som eksempel så vil jeg gerne angive a som 2. Og det gør jeg så ved at skrive y er lig med 2 gange x plus 0. Og jeg vil så skiftevis sætte 1 til 4 ind på x's plads, for at finde ud af, hvad min ligning er herhen. Og det gør jeg så ved, at jeg sætter, først så sætter jeg 1 ind her, så siger jeg 2 gange 1. Det er altså 2, så gør jeg her, så finder jeg 1 på x og fører den op på 2. Så nu sætter jeg 2 ind på x plads, så siger jeg 2 gange 2. Det er så 4. Så finder jeg 2 på x og fører den op til 4. Nu sætter jeg så 3 ind i stedet for x plads, og så siger jeg 2 gange 3, som giver 6. Så finder jeg 3 på x's plads og fører den op til 6. Nu vil jeg så sætte 4 ind på x's plads, og så vil jeg sige 2 gange 4, som giver 8. Så finder jeg 4 på x-aksen og fører den op til 8. Og det er så her. Så vil jeg så føre de der punkter sammen for at se, om den skærer i 0-aksen, som den skulle. Ja, det var så mit eksempel på en lineær funktion.